Han vil gerne hodge mig, han har ikke fået den endnu. Det var evasion også, det der, tror jeg. Jeg blinded. Trinket er den. Kæt noget folk. Ja, ja. Jeg trinket dig. Det var allerens cooldowns der, jeg evasionede ja. Også. Giv mig lige et sekund her. Full, ja, full kæt den endnu. Burster. Second sack. Jeg grounded. Jeg er en fucking god dude. Du er en god. Læg godt. Ikke så. Kæt noget folk. Nice. Jeg trinket dig. Sindssygt. Blinder det her. Blinder der. Nej, jeg kan... Repentance, det kan altid gå. Top up. Well, jamen det var fordi jeg tænkte, at vi kunne få et kill her, men jeg fuckede min DS op. Nej, jeg burster en lille smule her. Kækket. Åh, han jukkede mig. Ja, det er så all good. Okay. Full cat ned. Jeg har ikke brugt Earth'en endnu, det her game. Jeg burde bare have brugt det på... Men det synes jeg, det har kostet mindre mana. Han evasionede ingenting, eller hvad? Ja. Jeg kan stepkick om lidt. Hexet. Han får ligesom kidney der, ja. Jeg burster her. Ja. Full kidney. Burster. Anden bob. Fik den. Rainbow. Jeg har hodget. Det går, hvad han repentance, okay, så kan du stabkick det. Nope. Jeg bliver inde i ørten. Han stabber mig. Stunneren. Jeg har været vendetta igen nu her. Næste hex, der er broken måske død. Ja, han stabkicker mig. Du skal bruge noget. Du skal bruge noget. Faint cloak løber. Jeg hopper ned her. Nu åbner han på mig. Full kidney. Åh, det er der. Jeg har... What? Noget. What? Jeg tror, det var et millisekund for sent, der. Jeg outplayede den der shaman, og jeg brøvlede Palla. Det var faktisk lidt irriterende. Jeg ikke kunne blive ved med det. Hvis jeg havde fået det rap der, så havde det været godt. Broken var også i problemer der. Hvis det var jeg... Men jeg fuckede to kidneys op, tror jeg. Ja, det er et svært matchup, det der. Men ja, det var der sker. Det var winnable, for sure. Han var død, hvis jeg overlever der. Ja. Jamen, det føltes også godt fra mit point of view, fordi at mange af de ting, jeg gjorde, dem kunne, jeg kunne se dem komme, og... Jeg kunne se hans hodge komme. Jeg fik ham i rigtig mange hexes. Og lige sådan, han skulle spilles. De havde hvad? Hvad havde de tilbage? De havde måske et sack coming up tilbage. Så havde de nok en... Han havde ikke boblet, havde han? Nej. Så han havde bob, sack, og bubble tilbage til det næste hex, I guess. Det kan også være, at jeg bare skal stepkick ham noget mere. Problemet er bare, når du stepkicker, hvis Rogan han bare begynder at løbe modsat retning, så kan jeg ikke lave skade overhovedet. Derfor nogle gange ikke rigtig værd, tænker jeg. Mm. Jeg tror faktisk, det er værd at stepkicke alligevel, fordi hvis Rogan han løber den modsatte vej i den situation der, så slår du bare lidt på hans ven, så skal han trække sig tilbage. Altså det er sådan en fangeleje eller andet sted om, hvem der er vigtigst. Altså, hvem er vigtigst at løbe og skulle fange? Hvem er det, der er den, agtig? Ja. Og hvis han så løber væk, mens du slår på ham, så har han gjort det til en 2v1 midlertidigt. Det skaber han ikke mere pressure af, så falder han bare bagud på healing. Okay. Prøv at dræbe priesten her. Okay. Sukkerhunter. Jeg åbner. Så er der paddle. Ja, så jeg går lige på pedder nu her, siden jeg ikke var med bag trappen. Jeg prøver at se insta trinket, det lort her, men der er så meget skade. Okay, stunner. Liner priesten. Kicker pens. Jeg ved ikke, hvad jeg gør næste trap. Ørten, måske. Der er så meget skade. Vandal. Ørtener her. Det er ikke optimalt. Men det er der her. Han pærer sig. Grounded hans trap. Det er han træt af. Root stunner. Jeg skal selvfølgelig hex, mand. Det er derfor, der er så meget pressure. Fender. Jeg blinder hans trinken. Kækket pins. Men hans rapture var.
Jeg kan ikke give hex ud af det dog. Jeg har... Pas på med at komme med den der, jeg tror du skal gå hunter lidt. Ja, stunner den bare her. Der er der pettet igen. Same, same, same. Er du på pre... Kan jeg stå her? Ja. Der er der priest. Kickled pendens. Der var mindbender der. Så ja. Det... Så er der en skill. Hans pet dør nu her. Yes. Stunful, stunful. Hold, han er en joke, dude. Jeg øvrigt noget her, oven på mig selv, jeg er en idiot. Kan du stepkick til mig? Det er bare blive ved pilleren, blive ved pilleren til. Lad op. Kommer han ind for fjerde. Jeg root stunner. Kæt noget inden, så der er du får... Sygt. Hexer, det pass. Ja. Burster en lille smule her. Burster med dig. Kækket pendens. Kan du få den næste? Ja, ja, det kan jeg. Okay. Det var den næste lave burstbrok, du mener, ikke? Jo, jo, jo. Helt sikkert. Breaker længere det? Nej, det gør det ikke. Det var ellers mening. Jeg tror jeg, det gør, hvis det er, at du lander det. Jeg placerer det ordentligt. Killing spree. Er der aldrig på de procs, man lige skal bruge? Ja, ja. Nå, jeg henter lige det der item. Kører jeg. Det kan jeg ikke engang gøre, jeg har rent faktisk klippet helt op nu. Nice. Noise. Verse Mastery. 3.55. Er det bedre end Haste Verse? Nej, ikke 3.70. Crit Verse, Verse Mastery. Men du kan jo... Tage, jeg vil tage Crit. Og tage Verse Mastery, og så håbe på, at den er Titan Forge eller et eller andet. Kan den det? Ja. De kan... Der kan være Sockets, og de kan Titan og Warforge og det hele. Ej, det er lækkert. Det eneste du ikke kan få fra der. For det der, det er Ring og Trinkets, tror jeg der. Men hvad er endnu bedre er, ikke? Cloaks. Nu er jeg på vej til grindet mod headpieceet. Det er det bedste. Det er en stor upgrade for mig, fordi at der er ikke nogen af de rigtige trades på den jeg har nu. Der er hverken Pack Spirit eller... Nej, jeg har Archive of the Titans, Overwhelming Power og Serene Spirit. Og de er alle sammen bare skrald. Ja, det er ikke lige det bedste. Spouting Spirits burde faktisk være bedre. Jeg burde faktisk... Den burde jeg faktisk lige Azerite Reforge efter det her game. Så får den der hjælper Spirit Link, fordi... Archive of the Titans, det er... Progger slet ikke, jo. Hvad? Det er ikke nogen prog ting. Det var bare uptime, passive end. Det var også det, jeg mente. Han åbner for mig her. Fuck, man. Ud af ulveform. Jeg er på priest nu. Yes. Det var fint. Root hex og rogue, root hex og rogue. Evasion. Ja. Nej, jeg er en idiot. Jeg har kæt noget her. Stunnet på en skætning. Oh my god. Den der der. Barrel. Jeg har fuldt fainted den her. Længste faint, jeg overhovedet kan få. Åh. Oh. Jo, han slår det. Kækket pendens. Jeg føler mig skarp i dag. Full kitten i rogue her. Fed. Burster. Same. Under priest. Trinkler. Full kitten her. Ikke. Step kicker han mig. Ja, ja, nu havde jeg set komme. Root hex og rogue. Fed. Åh, jeg kan ikke lige få dig der noget. Nej, den breaker, den breaker. Jeg er på rogue igen. Ja. Masser af burst her, faktisk. Rapture. Jeg kan lige stoppe dependence der. Stunner oveni. Hey, det der med, at jeg stunner hans kidney. Det er fucking godt. Ja. Fandle. Det skal jeg gøre hver gang. Fake kicket. Fuck, jeg er god, dude.
Jeg har lidt problemer her. Ja, same. Jeg popper noget her, som burde hjælpe okay. på os begge. Der kommer en Earthen her. Du kan måske løbe ind. Jeg står oven på dig, Kulan burde være nok her. Hexer Rogue. Okay. Ja. Jeg blev stepkicket. Ah, han klokkede den. Mm. To smite. Følg kat nu. Jeg har mind control, du skal stepkick. Ja, jeg tvinger dig. Jeg har link, så snart jeg kommer ud af den. Kom dig. Fuck me. Jeg er 100% min. Lucky. Jeg blev kicked der, det skal jeg ikke gøre. Okay, cooldown wise. Vi har brugt det anderledes. Du droppede fandme meget, mens det kun var priesten. Der, hvad fanden var det? Jeg skal bare forstå det. Battlefield focus. Oh my god. Det er bare dots, det hele. Der var ikke noget, der sådan chunkede mig. Det var det, der gjorde, at jeg kom i problemer nemlig. Det er hvad jeg kan se fra loggen i hvert fald, der er det ikke sådan, der er det bare en masse små ting. Eternal Bleeding, Rapture, Battlefield Focus, Creeping Venom, Battlefield okay. Focus. Altså det var ikke engang sådan, Priesten, jo der var Priestens Battlefield Focus, men det var ikke... Ghost Shaman her, ikke også. Jeg er nok nødt til at dotte Warrioren for at få ham ud af Ghost Wolf, hvis det er, at han spiller Hex Spirit. Ja. Så på shaman her. Bare åbne shaman nu. Ja. Jeg venter der her på dig. Ja. Jeg er nødt til at dodge warrioren her. Ja, det er bare cool. Han har brugt reg. Ja. Min Earthen kommer ned. Har du fået den ned? Ja, fed. Ja. Jeg kan se, bare ikke se den. Kicked Hex. Fedt. Masser af damage her faktisk. Okay. Jeg stunnede. Du skal lige blive på min side, piller. Bliv på min side, piller. Og du er der. Root Hex her, kan du stunne? Ej, du har ikke kidt. Nej. Så må han bruge en global på det. Det var Link. Det er sandt. Jeg shed. Jeg bliver hekset. Det er snart godt. Jeg har masser af burst her. Vi tvinger dig. Vanish. Jeg shed her. Skal lige spille lidt defensivt. Jeg taber dig på gulvet også. Jeg kunne ikke se den Earthen der i starten, jeg ved ikke lige hvor den var. Den var op på tummen. Nå, okay. Kan man gøre sådan noget, som at putte et red mark ned? Ja. Det virker bare dumt, fordi så er det der stadig bagefter. Jamen, det er lige meget. Det betyder stadig en del. Jeg kan godt gøre det. Slash TM1, tror jeg nu. Og VM1. Ja. VM. Og så kommer der bare et left click med. Ja. Er du sikker på, at du Earth nu? Ja. Nå ja, det gjorde du der. Det var bare fordi, jeg må have været gået ud af den så eller et eller andet. Jeg har bare fjernet det der, hvor jeg yeller det. Det er det eneste, jeg har gjort anderledes, fordi jeg er træt af, at den spammer yells. Kan man gøre det at cursor? Det er jo WM. Hvad hedder den så? Skrotter WM at cursor. Nej, det tror jeg ikke du kan. Det har jeg prøvet at fifle med. Det kunne jeg ikke få til at virke i hvert fald. Okay.
spiller ikke Purge her. Det Spectre i stedet. Busk. Ja. Slår lige ham her. Whiffed hans fuckers blade, den så er op i shaman. Ja. Kitten hans blade. Ikke så det pass. Der er ørten. Ja. Kick ham fuld. Kan ikke stoppe. Nå, jeg troede, jeg havde... Evasion. Sådan. Det er hans meta. Ja. Jeg har evasioner. Brutal. Ja, det er fint nok. Jeg må bare blive ind i det der kamp. Meget gerne på shaman, han har ikke åbnet. Okay, lige. Gør det. Fuld vendetta her. På kidney. En wallow inden jeg fik kidney. Nej, jeg havde ikke. Shield. Stunner dem. Healing tight. Jeg shielder. Okay. Du dropper. Fandler. Satan, mand. Han jukker mig. Jeg kan. Stopper den. It's all good, dude. Glem dig her. Jeg kitten jer nu. Der er nogen. Trinker dig, fuck it. Hvad er sådan der? Kigger I-beam. Det gjorde jeg også. Jeg hekser ham, så han ikke kan heal. Jeg vil bare blive den nerden for at få mere value ud af den. Ja. Jeg kan ikke stoppe. Nej, det er cool. Jeg kan stoppe næste. Jeg tror, det går. Full kitten her. Trinket all. Jeg blander shaman på en til sådan, ja. Snakke måde. Stunner dem. Årh, raggede jeg noget lort der? Sort of. Bliver jeg ikke kassat? Nu er han på DR. Nej, men nu er han bare på DR, så nu kan jeg ikke gå ham ud af den. Ud af hans. Jeg skal lige have dig op her. Nu begynder de at gå mig. Skal de ikke? Han jukkede mig. Jeg kan ikke stoppe. Jukkede også mig. Okay, jeg vanisher, hvis han kaster igen. Nej, det er godt. Lad være med det. Jeg har styr på det. Masser af damage nu. Kattene. Næste kitten, jeg har vendetta til. Kan du stun noget af den, eller har du den ikke? Jeg har ikke stun lige nu. Jeg har bare root hex. Hvornår har du? Hvornår jeg har stun? Om 18. Ja, så du har det til næste vendetta. Så prøver jeg ikke tabe dig på gulvet her. Det er lidt nøjeren. Ikke kite mig. Du skal tilbage mod nu. Du er toppet. Hekser ham på hans meter. Er der noobie? Stunt. Kan ikke dit spille. Desværre. Jeg har fuld katten her. Ja. Stunt ud af katten, okay? Prøv. Jeg skal lige have dig først. Men evasion også. Jeg stunt ud af katten. Det var han nu. Kigger. Ikke der, vi er. Jeg kigger bagefter. Jeg tvinger dig. Ja. Jeg har næste kick. Stor den. Vanished. Jeg kan ikke stoppe. Nå. Så er det ikke noget, vi får kaldt. Så er det bare at se her. Kan den ikke. Jamen, vi kan holde presset her. Han tvinger dig også. Fandet her. Jeg shader. Du kan godt dø her. Jeg får dig. Han wallet? Ah, han shielded mig. Han faggede mig. Okay. Jeg har stadig link. Kitten er her. Kitten er det hele her. Næste healing caster. Kom og lave masser af damage her. Du tager lidt skade nu. Lå. Spørg det hans meta.
Nice. Jeg kunne godt have undgået det hex, der var jeg trinket, så havde jeg haft flere cooldowns til sidst. En detalje i det der game, det er, at vi kan begge to blive bedre til at sige, at jeg har næste. Fordi vi har overlappet et kick. Og jeg tror, at det faktisk det er noget af det vigtigste, vi kan blive gode til. Jeg synes tit, at når pressure det begynder at ramle i en eller anden retning, det er altid, når jeg bliver interrupted. Puh. På A-stedet også kick, der er noget i starten. Kom i combat med mor, jeg sabt. Er jeg combat? Jeg håber på mig. Åh, fjerner mit wolf. What a bitch. Jeg er på priest nu. Ja, jeg lader dig lige sidde. Han swap mig, han kommer til at sidde med mig hele gamer. Hvem der er der? Der er dark, jeg hexer priesten. Det er også vendetta. Kommer en earthen der til dig. Slå gør. På priesten, jeg kan, han løb, han trækker mod, ja. Prøv at trække mig ud. Jeg er nødt til at løbe under. Jeg har fucket min trinket op, jeg kan dø her. Fuck man, hvorfor gør jeg det? Innovation nu. Ja, ja, ja. Mind og Rogan. Sygt nok. Okay, så sejr bare ud. Jeg er stadig combat, okay, great. Jamen det er på grund af mig, det kunne jeg godt have fortalt dig. My bad. Jeg er på Rogan nu. Ja. Tvinger du mig nu? Ja, gør den her ud af priestens. Blinder fuld. Kan jeg sidde der? Ja. Det er det godt. Jeg bliver fed ud. Hold. Pas på, at de ikke swapper dig nu, for nu hoppede jeg ned. Sup. Okay. Jeg får et re her. Ja, jeg rooter dem begge. Det er fint. Hex a rogue. Jeg var priest, så. Yes. Rapture. Full cut nu. Hans Rapture. Forrester. Han fik et re. Åh. Jeg er på rogue nu. Dark. Jeg bliver fed her. Det er træls. Åh, lev. Lev. Full cut nu. Jeg gemmer Earthen. Han har Vendetta igen. Mind the priestens cast. Jeg hexer priest. Jeg blev stepkicket. Det er fint. Han er i Afrika, Burst on little small. Get no fall. Ja, gør det. Jeg kan root hex priest. Priest skal dø her. Evasion. Hjælp mig med at dræbe ham. Han er stadig hex. Kan du stepkick ud af det? Ja, hvis det koster. Ellers kan jeg tage den, jeg tager den. Fail. To pennants. Zapped. Trigger. Hvor er det, går mig nu, eller hvad? Kan den være fuld? Nej. Han ville bare spore den på silence. Der er Vendetta nu. Blind priest. Han er død her. Jingle. Evasion. Jeg børster med dig. Jeg har ikke mere damage. Jeg har bagefter. Blindet, tjener mig den her. Sådan der. Jeg lavede major improvements til mit UI. Nice. Det eneste jeg har gjort, jeg flyttede Omnibar
lidt tættere ind mod min mod hvor mine øjne er effektive. Jeg synes ikke, jeg havde nok look på dem. Og det er ret godt nu. Jeg ser stepkicks komme nu. Og Hodges. Jeg ved de der små ting der. Åh, 50 ud af 500. Dun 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 dun. Bum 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 bum. Tror du eye level forskellen den retfærdiggør at gå haste verse i stedet for verse mastery på et bælte? Den her vs den her. Nej. Det er ikke noget af 15 item levels. Så hvad for en vil du vælge? Det højeste. Okay. I den situation, ja, men det er kun fordi det er 15 item levels. Hvem kører du på? Hvem må du gerne dræbe? Andre i pandan. Fik dem begge. Du har åbnet mig. Jeg bliver klonet. Kan du stepkick næste klon? Ja. Der bliver ikke næste. Bliver ikke næste. Fandle. Så hvorfor kan jeg ikke få poison spawn? Trinket. Nej, okay. Fint nok. Han børster lige nu. Hvad kajter han? Nej, det kan jeg ikke. Han har sin eagle. Okay. Han er så meget caster for ham der. Jeg tænker dig. Shit. Du lover. Jeg får dig. Behandler han nu. Ja. Kan du stepkick, klon, hvis der kommer ind? Ja. Nej, jeg fik en trap. Fuldkæld den her. Ah, det er halvt. My bad. Jeg blander hånden her. Stop klons, please. Okay, go. Jeg sagde klon. Stop the rive pet. Mhm. Fuldkæld den i hånden her. Masser damage. Ja. Kan du blinde ham i caster for ham, så kan jeg følge op med et hex? Nej, jeg blindede hånden før. Ja. Der er han bak. Kan ikke stoppe, kan ikke stoppe. Shit. Ja. Jeg er næste. Banner. Hexet, han er hexet. Heal ham. Jeg er trapped. Kan ikke stoppe. Kicket. Du skal nok stoppe klonen. Det kan jeg ikke. Har du ikke shadowstep? Jeg har ikke kick. Jeg kicker jo paddle. Oh. Han burster her på dig. Det er hans burst window. Jeg er på dig. Ørtner noget. Full cut nu. Full trap, du kan dø her. Jeg har link bagefter. Så mange clones, dude. Ja, men... Altså, der er ikke rigtig noget, jeg kan gøre der. Jeg guess, jeg godt kunne have jeg missede et kick i hvert fald. Jeg tror, du skal prioritere stepkicks på det. Med mindre han har pet nede, eller selv... Ja, det, jeg er ikke helt sikker, når han har pet nede, men han har pet op. I hvert fald. Ja. Prøv sæk. Jeg skal lige have min ATT til at sidde, så jeg kan se det. På dig. Assassination, og jeg vil gerne se kick, og det er 12 sekunder. Og det har den der spil i dag. Så har vi Shadow Step. Er det
der er sådan 10 forskellige spillidéer til det. Hvad finder den rigtige? Er det et PP talent? Nej. Er det baseline? Ja. Great. No fucking way, jeg kan finde ud af det så. Jeg leder lige efter det der spil i dag, skal jeg lige prøv den der. Cooldown, har vi noget, har vi sådan noget på det? 30. Jeg tror, en af fordelene ved at stepkick ham i casterform, det er også, at ja, så er han i casterform. Yes, 5 sekunder. Nope. Nej. Det er kun charmes, der ikke kan. Altså, druid skal godt shapeshift, men det er locked. Okay. Det var også, hvad det var, man skulle lede efter at step kidney. Jamen, det kan være, du godt prøver. Hvis han er i casterform, så er han sgu da pøllet. Jeg tror mere, jeg skal swap imellem dem, der ikke har særlig mange hots, og der han skal swap hots hele tiden, og ikke heal det så efficient. Tænk bare, hvis han prøver at clone mig, og du kan stepkick det hver 30. sekund, eller hver 40. eller whatever. Så kan jeg få root hex af på ham den anden. Ja. Jeg tror lige, jeg tager en pause efter det her, jeg kan mærke, at blodsukker vil være lavt. Okay. Lærer ellers en del, det er meget godt. Ja. Jeg leder lige lidt efter drillen. Han er her. Åbner mig. Fedt. Åbner er på dritten. Okay. Treeform. Okay, jeg løber lidt nu. Ja. Man synes treeform er. God melding. Får du re? Mounter. Ja. Du skal bare kite 20 sekunder. Ja. Godt tænke mig. Der er to her. Druden fik et re. Han spiller ved pilleren, det er 100%. Jeg ved, om du kan zap ud og så lede efter ham. Jeg tror, han er ved den anden piller nu. Den her? Ja. Og nu kommer han til pilleren så lidt. Ja, ja, ja. Stunner. Åbner druid her. Yes. Good god nu. Ja, great. Det er sandt. Exa warrior. Burster med dig. Han trinker dig, han blander. Sindssygt. Blinder en track, blinder en track. Ja, så havde jeg da ikke behøvet at gøre det der. Så fik bare vent track, og så re. Stun awareen her. Så er det bare for ham, når jeg tager over. Jeg kan root stun begge. Nej, jeg har kidney. Okay. Så gør jeg noget andet her. Jeg får en klon. Nej. Kan jeg ikke, fordi round of line. Evasional. Full kidney her. Den dør der. Ja. Se hvordan de falder som fluer, man. Like bitches.
Var det ikke meget godt call med den pille her der? Ja. Hvor du fandt ham. Fuck det, hej hvor. Rigtig godt. God snusefornemmelse. Ja, snusefornemmelsen kommer tilbage.